Jeg laver mange forskellige ting. Jeg spiller rigtig meget. Jeg spiller mange spil. Og så læser jeg rigtig mange blade. Jeg ser rigtig meget tv. Jeg kan godt lide at se tv. Det synes jeg, det jeg får tiden til at gå. Venner, de står nærmest i kø for at komme. Er ikke det, René? Hej. Jeg tænkte på, om har du lyst til at komme forbi en gang i dag? Okay. Nej, det skal du selvfølgelig gøre. Hvad med i morgen? Nej. Hvad med lørdag? Søndag? Nej, ja. Ja, lad os gøre det. Ja, vi finder en dag så. Okay. Yes. Hej. Ja, René, han er jo selvfølgelig ikke typen, der vil være en fluefortræder. Han var bare på det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Det var i princippet var i byen, og kom op og slås med en kammerat, fordi jeg gav ham en flueskalle lige i hovedet. Og så fik René simpelthen bare skylden for det. Det er skarpt, men sådan er det.